bare se, når han bliver rykket op. Så er der træk i snoren. Sådan. Jeg skal godt lige se, indtil de lige bliver rykket op, og de kommer til at plane, så... Jeg må ikke lige sige, at han kom på den side. Der får du et godt billede af. Ja, det gør jeg. Det er fandme i orden, det der. Jeg kan godt høre, at den på, når de kommer, lige så skib lige klapper henover. Ja. Prøv at se her, hvor meget skæld der er på det her. Det er når man bliver rykket i yderkanten her. Jo, bare de har det sjovt, det er det der. Det er sgu udsendt. Så, må du rykke det. Når han kører igen der, så kan I godt se, at så er der et enormt træk på den her skib over det. Way! Ups. Fik du det med? Ja, det gør jeg. Det var rigtig godt, det der. Han bliver rykket helt med skibet, mand. Satan da. Sådan. Han elsker den båd der. Det gør han virkelig. Det er helt afgjort. Det er så